Det var, når jeg gik til træning, at han lige pludselig dukkede op der. Det var, når jeg var hos en veninde. Man tænker jo, når man slukker lyset om aftenen i sit hus, om hun ligger ude i haven der om natten. Ikke? Det, min veninde har været udsat for, det er konstant at føle sig beluret, og faktisk også være det. Der blev sendt falske breve. Og der er blevet sådan, ligesom foretaget nogle gange sådan identitetsrøveri, hun er blevet meldt ind i forskellige organisationer. Det var virkelig, virkelig opslidende, fordi det var umuligt at have en normal hverdag. Ja, det er da helt vildt skræmmende. Meget skræmmende. Ja, det var helt, og så tegnede hun underlige voodoo-tegn, som jeg ikke rigtig vidste, hvad det betød. Det er svært. Man skulle tale meget, meget længe, før alvoren gik op for folk. Det har været hårdt for børn, og det har været hårdt for manden, og det slider jo også på ens karriereliv. Mange ved slet ikke, hvad stalking er. Derfor synes jeg, det er vigtigt, at der kommer mere oplysning.